Lad os bare sige, det har været en lang uge i forhold til flytning og så videre. Weekenden især, den var hård. Men jeg fik stadigvæk spillet VL, og derfor har jeg fået nogle rewards. De skal åbnes i dag. Men inden da, ligesom i sidste uge, så skud til DBU København, der nok engang har sponsoreret den her video som en form for reklame for den her DBU e-fodboldskole. Der er dog kommet lidt ændringer i hele det her e-fodboldskole, men det kan I høre mere om lidt senere. Fordi hvorfor har jeg 25 ting, der er solgt? Jeg er spændt. Det første rewards video med min nye lejlighed. Åh, for 7.500. Jeg forstår ikke markedet, PT. Det gør jeg virkelig ikke, men jeg klager ikke. Jeg er bestemt heller ikke typen, der skal klage over mit hold. For oh my god, det er godt. Det var måske ikke min bedste weekend. Men det var også en weekend, jeg havde travlt, så det var begrænset, hvordan jeg kunne fordele mine kampe. Så det blev faktisk til 13-0-17. Nej, det var 14-0-17. Nej, 16. Ikke optimalt, men jeg fik hævet lige hjem ved at vinde de tre sidste kampe. Så det var altid noget. Renato kom ind i sidste uge. Diaby, han blev 95. Men de kom ind. Fik aldrig rigtig... Robo kunne ikke rigtig få ind, desværre. Og Bobby, han røg sådan lidt ind og ud i stedet for Benzema. Rashford, også en... Jeg fik ikke brugt ham så meget, men han gjorde det som sagt fint, når han spillede, som I kan se. Og ja, det skaffede mig den vel gennemsnitlige Elite 3, kan man efterhånden godt kalde den. Okay, jeg har ikke strøm. Nice, fedt. Giv mig 2 sekunder. Problemet er, min oplader, den er sådan virkelig kort, så man nok kan se, den er sådan en halv meter eller sådan noget. Så vi sidder lige, så vi åbner playerpick sådan her. Det har også en charme. Har det ikke det? Fordi så hvis jeg pakker noget godt, så smider jeg bare rundt med den. Men jeg ikke kender reglerne playerpicks, vi kan få alting. Sidste uge, der fik Rashford og Robo, så der er vi rent faktisk mega heldige. De var også svære længe ind, hvilket er imponerende, fordi det er Premier League. Men jeg har meget fransk på mit hold. Jeg har lidt brasiliansk. Okay, jeg magter ikke sidde sådan her. Vi dropper, vi sidder sådan her. Jeg tager lidt 2 minutters pause. Nice. Nå, okay, det er jo totalt oplagt. Så kan jeg reklamere for DBU København nu. E-fodboldskole finder sted oprindeligt 29, 30 og 31, hvis vi snakker ugetal her. Men den i Tårnby uge 21, den er simpelthen aflyst. Ja, rip. Men det var ikke nok tilmeldte. Men BK Union uge 30 og så online uge 31, de finder stadigvæk sted. Så hvis du vil komme til dem, spille FIFA, få en god oplevelse, spille fodbold og ikke mindst møde mig, som jeg har nævnt tidligere, nok det eneste form for meet and greet, jeg kommer til at lave forløbligt. Så er der selvfølgelig link til det i beskrivelsen. Jeg har været til den her fodboldskole før, og det er en sindssygt fed oplevelse. Det er ikke noget, du vil gå glip af. Især i en tid, hvor det alligevel er sådan begrænset, hvor meget muligt det er at rejse udlandsk. Så tænker man, er der noget at lave i Danmark? Der er en her fodboldskole. Det kunne du tage til, hvis det er. Og jeg glæder mig i hvert fald til at møde jer, der kommer. Skud til jer, der kommer. Har allerede en del, der har sagt, det kommer. Jeg glæder mig til at møde jer. Spil FIFA, fodbold og sådan. Det skal nok blive godt. Link i beskrivelsen. Og med det har vi vi har en streg. Perfekt. Så kan vi fortsætte. Vi kan gå i gang med playerpix. Eller se, om I har noget godt at præsentere. Noget for birthday, noget touch, noget Verratti. Og Moreno igen. SBC-filter med Verratti. Vi skal også lave SBC'er jo. Måske skal vi først lave en i dag, hvis den stadig er der. Jeg tror, Vinicius han stadig er der. Så 95, det er okay, men han er ikke typen, der sådan rigtig kan bruges. Nogle af jer, der kan bruges. Altså, Lloris er egentlig ikke dum. Jeg har... Hej, nej, det der Semedo-kort, det er godt. Er det ikke en headliner? Men jeg ved ikke, bliver han så højere? Nej, han stiger ikke i rating, hvis han får en inform. Robinson touch også god, bevares. Det er faktisk generelt nogle gode kort, de har smidt den. Nej, det er rigtigt, jeg har Militao. Nej, så er han jo ligegyldig, kan man sige. Så selvfølgelig, hvis jeg havde lavet Kimpembe, kunne man den der have været god, men han er også bare ret lav, han ikke? Og 1,85, wow. Jeg overvejer faktisk at teste Medo, men nej, jeg har så mange højre backs, så vi tager Mandanda. Lloris kommer ikke rigtig til at bruge, selvom han linker til trend og så videre, men det gør Alisson også. Så vi går Mandanda, og det er lidt øvevalg, men sådan det. Playpicks ikke lige så gode, som i sidste uge. Hvad med en enkelt foot birthday? Oh, eller Timo the Season Courtois. Det kan jeg også bruge. Han linker til Militao. Okay, David her, kan jeg få ham ind? Han ser god ud. Men 15? Nej, 3 stjerner finder. Hvorfor skal I altså ødelægge det sjove i af? Nå, men sådan er jo forholdsvis nem, som han er højere rated. Det er ikke sikkert, at jeg kommer til at bruge ham, men muligheden for det, den er der. Så ja, vi tager Courtois lidt målmandsbaseret her, men ratingmæssigt var det fint. Generelt godkendte player picks, det kan jeg godt leve med. Især fordi han er brugbar, og så også han er ret god. Men det kigger vi på efter. For det er ikke fordi, at Militao mangler kemi, men det vil Trent sgu, hvis det er. Jeg ser lidt på det, jeg vil nemlig også gerne have Vinicius ind og sådan noget, så det går, at jeg skal tage byttet rundt. Og hvem ved, så kunne det være, at man skulle bruge Courtois til den tid. Men ja, vi skal heller ikke glemme noget, der hedder points to pack. Og her der har vi 59 point, efter jeg fik 10 for inden i Elite 3. Og der kom lidt SBC'er siden, der er selvfølgelig frister. Jeg vidste ikke, Kimpembe stadig var der. Nu kunne man måske have taget Mandanda. Ej, det går nok, det går nok. Men jeg tog Mandanda alligevel. Kunne jeg det? Det skal jeg lige kigge. Det kunne faktisk være sjovt. Nå, ellers der er en Wijnaldum, der er en Origi. Ikke nogen, jeg tror, jeg laver. Han mangler svag fod. Han mangler ikke det store. Jeg ved ikke, hvor god han er. Han er ikke bedre, end det, jeg har. Origi i hvert fald. Men en mand, der bevares, han er fin. Men især hvis de vinder, bliver endnu bedre. Det er Vinicius. Og hvis Real vinder på søndag eller mandag, eller når det er, så bliver han 95 rated, og han er i forvejen 5 stjerner vinder. I forvejen en fin kort. Jeg skal
lave ham. Han er dog en kras herre. Jeg tror, han koster sådan en kvart mil eller sådan noget. Så det får jeg gjort. Ikke lige nu, men det får jeg gjort. Vi kan bruge Verratti i dag. Vi kan bruge Mandanda også, hvis det er. Der er samme her, men jeg tror, det vil Granada taber, så. Næh. Garanteret. Den skal vi også have. Den er... det er også 25 point. Så har jeg 9 point tilbage. Det var hurtigt, det point, de røg. Garanteret 88, så du får sådan 5-88 rated. Den skal jeg selvfølgelig også lave. Inden da, der er det dem her, vi kan pakke. Mbappe, Messi, Kante, Joao Felix, Ronaldo. Jo, tak. Det sker nok ikke, men vi håber selvfølgelig, at der kan være lidt mystisk lejlighedsheld. Jeg ved det ikke. Jeg plejer generelt at være sådan, nu siger jeg generelt, men starten på noget, starten på touch, starten på den første lejlighed, dengang, der mener jeg også, at jeg var sådan, okay, heldig. Det kan selvfølgelig også være, fordi jeg ofte har begge med i de videoer. Jeg har ham ikke med i den her, desværre. Han plejer ellers at give mig lidt held. Alaba, det tager vi. Men jeg håber lige, den her lejlighed, trods den ikke er færdig. Der hænger ikke trøjer og sådan noget op endnu. Jeg kan godt tage greenscreen op, hvis der er. Det får jeg nok ikke så meget ud af. Jeg håber stadig, der ligger noget held, jeg ikke lige kender til. De ligger nok ikke i de her 30k-packs. Det er fint nok. Det kan jeg leve med. Men der er faktisk et board. Skal vi se? Champions League. Det kan så være helt ned til 84. Men det kan være, at det er et bordting, som er 84. Så jeg er for tur at have 85. Ja, ja. Ikke 84, vel? Nej, jeg er først to walkout i dag. Kom nu. Jeg håber virkelig ikke, Sule han ender med at blive den bedste spiller i den her video. Så trist. Men ja, det er nye tider. Med de her player picks, som er sådan okay, men ikke vanvittigt, så savner man lidt tiderne, hvor man fik monthly rewards. Det var dengang, jeg delte mine rewards-videoer i to. Ja? Ja, okay. Og bare roligt, der skal nok komme house-ture, okay, til folk, der spørger. Der kommer ikke lige points til Paxton, men der kommer house-ture. I skal se vores nye fjernsyn. Det er Sony, ikke det Philips. Ja, okay. Jeg lover, jeg har ikke drukket noget form for alkohol. Breezer, Smirnoff, Hennessy. Jeg stopper. Jeg stopper dog ikke med open packs, vi har stadig 4 stykker tilbage. Det var en god pakke for mig, der godt kan lide punts. Lad os bare sige sådan, vi kigger videre, så vi kan finde punts. Vi håber selvfølgelig også, at vi kan finde gode spillere. Men come on, sker det nogensinde? 50 kroner pakke, var der overhovedet bort? Nej, så lad os se, at vi kan finde nogle punts i stedet for. Jeg ved ikke, om jeg kan finde nogle punts, men jeg kan finde en masse dårlige spillere i pakken. Det er lidt barnligt, at lave de her punts, er det ikke? Jeg føler mig ikke helt mandig. Jeg er on fire lige nu. Jeg beklager virkelig, at det her har nok været min mest platte rewards video nogensinde, men sådan er det. Det må I leve med. Hvis vi lige kan peak ved at pakke noget godt, så er det jo fint nok, men ellers så beklager jeg lidt, hvad I har været vidne til. I vidne til et board. I vidne til, ikke mere end det, men I vidne til et board. Gareth Bale. Nå nej. Har Ramsey det også fint? Ramsey er fint. Han går ikke for noget, men jeg kan godt lide ham. Virkelig. Ingen puns. Ej, hvor trist. Hvis I har en for den her pakke, så er det lidt mere no. Jeg kan ikke se noget. Nå, 100k pakke tid. Vi forbi Rivals, så er det nu tid til min Weekend League Rewards, okay? Det her, I skal forkæle mig. Gør noget godt ved mig. Eller giv mig en normal walkout. Nej, det er inform. Okay. Auba, han er der. Det er ikke Auba. Det er Martinez. Men han er 86. Nej, det er til Thiago. Tak for det, IA. Det kan jeg godt leve med. Kan vide, om han skiftede til Liverpool? Det vil være farligt, hvis han gjorde. For alle andre klubber i hvert fald. Lidt skadesbladet ny og ny, men Thiago Silva, han er så god. Okay, fint. 88. Det kan vi leve med. Der ligger ikke en Auba. Det er altså indforstået med. Josef Poulsen. Det er faktisk en rigtig, rigtig fin 100k-pack, det her. Jeg må selvfølgelig gerne bruge dem. Det ved jeg, om jeg gør. Men jeg gemmer dem i hvert fald i klubben. Det var det. Jeg kan ikke komme på nogle punts. Hvor er det trist. Der er så mange spillere. Nå, jo. Men i min sidste pakke, der har jeg ikke brug for spillere, der du kan lave punts med. Jeg har bare brug for gode spillere. De behøver ikke gå for noget, men de skal bare kunne gå på holdet. Det er selvfølgelig svært at komme på. Det er jeg indforstået med. Plus Vinicius også gerne skal være der. Jeg ved ikke lige hvor, men ja. Så jeg ved ikke rigtig, hvor vi er henne. Hvem vi skal opgraderes. Det bliver svært. Vi skal have en bangerspiller. Og hvis ikke vi får en bangerspiller, så fint. Så giver os en eller anden, der går for noget. Jeg har bare sådan, hvis de går for noget, så er det nok fordi, jeg kan bruge dem. Så. Lad os se, om I er i gavehumør for en gang skyld i de her rewards. Okay, de var ikke helt. Vi fik Renato for en halv mail sidste uge. Jeg skal tige stille. Jeg skal ikke forvente noget. Men vi forventer, at det bliver 3 touch, som det plejer. Neymar. Venstre ving. Højre ving. Hulk. Okay. Jeg vil nødig være målmand, hvis han trækker det venstre ben tilbage og rammer den bold clean. Interessant. Jeg ved ikke, hvor god han er nu. Han var sindssygt for et par år siden. Han har et hjernedødt spark, altså som i hjernedødt spark. Han kunne være sjov at prøve. Okay, han bliver svært link. Nah, Fabinho, Firmino, ja okay. Ja, Militao også, okay, muligheden er der. Selv Vinicius, hvis jeg, det skal jeg lige tænke over. Hulk, 94, det giver altså ikke en 99 Ronaldo bagved, men lad os se, om der ligger noget, vi kan bruge. Gør du det? Hvad er det her for en elitepakke? Hvad? Milinkovic, Savic, Hulk og Fernandinho. Det er jeg ikke, okay, what? Ham vil jeg have ind. På den ene eller den anden måde.
Ved jeg ikke det? Han ser jo syg ud. Prøv lige at se de stats, og han er 4-4, hvilket er altså en bonus. Den er jo fremragende, den her elitepakke. Altså, Fernandinho, han linker også bare til alt, jeg har. Grøn link til Fabinho, gul link til Militao, han linker til alt. Han går for eksempel link til Hulk. Det kan vi også få til at lave et second hold efterhånden. Okay, EA. Hvor kommer det her packlock fra? Men jeg vil selvfølgelig hellere sådan, det her det er tre gode spillere, så bare sådan to dårligere end bangers. Det vil jeg næsten hellere have. Men det her, det giver jeg ikke klar over. Endnu en gang, så giver EA sgu bare nogle lækre elite rewards. Så fair play, det var ikke... Det var ikke spilletid at sidde op til klokken 6 om morgenen. Hvorfor lader dem på transferlisten? De skal ligesom til klubben. Jeg sad op til klokken 6 om morgenen for at spille, så man også kan have noget godt. Det fik vi heldigvis. Hvordan jeg skulle kunne få dem ind på holdet, det har jeg ingen anelse om. Men altså, Hendo rører i hvert fald ud. Desværre, Hendo. Og så lige med Milinkovic-Savic ind der. Så har vi Hulk her. Det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Jamen EA, jeg vil gerne sige tak for at give mig gode spillere, men det er ikke fair. I gør det svært for mig at bruge dem jo. For så skal jeg til at ofre nogle af de andre. Det ser jeg lige på. Jamen, tak EA for at være i gavehumør. Det er fint, det tager vi. Så må jeg lige finde ud af, hvad jeg gør med holdet efterfølgende. Men jeg skal blive afslutningen på den her video. Som sagt, husk at tjekke linket ud i beskrivelsen i forhold til DBU e-fodbold skole. Der er stadig masser af pladser til eller til rådighed. Så køb, hvis I har lyst. Like videoen, hvis I har lyst. Subscribe, hvis I er nye. Og så ses vi bare igen næste gang. Hej hej.